du ikke være med til at lege min leg her? Den er faktisk mega sjov. Måske, men jeg skal først lige have at vide. Okay, så får det at vide. Men altså, den går sådan ud på, at vi skal spille med en bold, og så siger jeg altså ikke mere, fordi jeg vil gerne have det som en lille overraskelse for dig. Ej, jeg ved det altså ikke lige helt, om jeg har lyst sådan. Og kom nu. Det er mega sjovt. Okay, så gør jeg det bare. For din skyld. Fedt. Så leger vi bare nu. Yes. Hvad kommer nu? Jamen, okay. Det går bare ud på, at jeg skal kaste den her bold til dig. Og så når du får den, så skal du kaste den til mig. Og det er mega sjovt. Okay, det kan vi godt prøve. Jeg begynder bare nu.